jeg nogensinde set dig mere. Hun sagde, det stopper her, sig farvel. Vi er simpelthen på set her i et fantastisk hus i Holte, hvor at, jeg er i gang med at skyde min næste musikvideo til den næste single, som hedder Splittet. Og lige nu sidder jeg lige og får et touch-up, så det er, at sminken sidder lige i skabet. For jeg skal ud og lave nogle billeder, som er helt tæt på. Alt det, vi skulle blive.